Quidditch, sporten fra Harry Potter. Her har vi prøvet at gøre det til en sport, som man kan spille uden at flyve. Så jeg vil lige forklare de mest basale ting i Quidditch. Der er en kust. Kusten løber man med mellem benene hele tiden. Hvis man falder af, så skal man tilbage og røre sin målringe. Målringene, det handler det om for angriberne at smide trumleren, som er en håndboldhold, bold, igennem ringene, og så får man 10 point. Så er der smasherne her. Det gælder for baskerne på hvert hold om at tage dem, og så smide dem, ligesom i stikbold eller høvdingebold, på det modstanderens hold. Om bliver ramt, skal man af kusten og tilbage og røre ringene. Den sidste bold er det gyldne lyn. Det sidder på numsen af en spiller, som spiller det gyldne lyn. Og så gælder det for søgerne på hvert hold om at hive det gyldne lyn af personens numse. Når lynen er hævet af, så får man 30 point til sit hold, og så er spillet slut. Og spillet slutter ikke før, at lynen er blevet fanget.